danske møbeldesignere er berømte i hele verden for deres simple og meget funktionelle tilgang til møbelkunsten. Akkurat som Porsches designere er kendt for at skabe biler, som ikke ligner nogen andre biler, og som med tiden er blevet til ikoner. Nu skal vi møde en person, som har valgt at gøre sin passion for Porsche foreneligt med sin passion for møbler. Og det er dig, Henrik. Det er korrekt. Vi sidder her i dit showroom, Lange Production. Hvad er det for noget? Lange Production er en dansk møbelproducent, som blev stiftet i 2006 af mig. Det er en møbelvirksomhed, som har overtaget rettighederne til en lang række klassikere tilbage fra 50'erne, 60'erne, start 70'erne, fortrinsvis fra Fabricius Gastrup, Horst Bryning og Grete Hjalk. Og hvor kommer din interesse for møbler? Min interesse, den går egentlig rigtig lang tid tilbage. Min familie har samlet lidt på møbler, men min egen passion starter ret tidligt. Allerede da jeg er 5 år, køber jeg en kontorstol, som jeg synes er rigtig fin. Og den sidder jeg så og tegner ved og gør ting og sager. Den har ligesom fulgt mig i mange år. Og så har jeg samlet på møbler gennem rigtig mange år. Havde en ret stor samling af både danske møbler og internationale møbler. Fortrinsvis ikoner, klassikere. Udover at være vild med møbler, så er du også vild med Porsche. Og det har du også været, siden du var ganske ung, ved jeg. Jeg kommer fra en lille by i Jylland, der hedder Ry. Det var ikke der, hvor der var flest Porsche. Men jeg kan huske, at der, hvor vi boede lige over på den anden side, var der en autohandler, som havde en knaldrød Porsche, som havde fået lavet en fantastisk lyd ud af den her. Der tror jeg ligesom, det var første gang, jeg opdagede, at der var noget, der hed Porsche. Og der var ikke så mange af de andre drenge på vejen, der synes det var interessant. De gik mere op i at tune deres puk eller deres knallert. Jeg var færdig på Handelshøjskolen, flytter til København i år 2000. Og der køber jeg en ældre, lettere ombygget Porsche 911 fra slut 70'erne, som så blev ombygget til noget SC. Jeg elskede den, men jeg vidste også godt, at det var en start på en eller anden måde. Jeg har en grøn 997S fra 2006. Der er ikke noget ekstra udstyr. Der er ikke noget, den er så standard, som den overhovedet kan være. Hvad er det, der binder din interesse for Porsche sammen med din interesse for møbler? Det er jo formsproget, og det simple, og det funktionelle. Og der synes jeg, at de her møbler kan et eller andet ret fantastisk. Der er ikke noget overladt til tilfældigheden. Der er ligesom det, du ser, og det, du får, når du kigger på møblet, så er det nemt aflæseligt. Du kan nemt forstå møblets geometri. Du kan nemt forstå den måde, som det er sat sammen på. Og det er det, jeg synes ved Porsche er så interessant, at man ligesom har taget en grundform, og så ligesom bliver ved og bliver ved og bliver ved. Det kan jeg godt lide.